I går tilbød vi jer, I kunne låne en far på Instagram, hvis I virkelig har brug for lidt faderlig omsorg. Og en af dem, der har skrevet til os, det er Oliver Jensen. Han har fået stjålet alt sit lort. Vi går over og giver ham en lille en nu, og vi skal nok trøste. Har I set noget til Christian? Hvad laver han? Er der overhovedet ikke styr på noget som helst i den her lejr? De tæller ikke op og har fået godt med tøj på og sådan noget. I ved heller ikke, hvor Christian er. Velkommen til skraldespanden. Fyld en par poser med lidt skrald. Simpelthen ikke, måske. Jeg fryser fast lidt. Jamen ved du hvad, jeg har faktisk en jakke. Du må låne den. Ja. Det er sådan praktisk, farverne. Det er lidt for praktisk. Moderigtig. Helly Hansen. Regntæt. Til en vis grad. Fuldt opladet powerbank. Og det der, det kan jeg altså se, det er stængerne til min søns telt, der ligger der og roder. Min far lige vil skubbe ind under her, ikke også? Så man kan finde det, når man skal hjem. Og huske at tage sine ting med sig. Jeg kan slet ikke kende dig, når du har tøj på. Nej. Hvordan kan man holde til så mange dage? Det er der ikke nogen, det her. Overbeviser sig selv om, at det er første dag herude. Hver dag. Ej! Åh, nu kommer politiet. Goddag. Ej, ej! Gik galt på alle mulige måder. Er det dig der, Oliver? Ja, Oliver. Tak fordi du skrev til os. Det var så fedt. Hvad der skete for jer? Der blev stjålet en masse øl. Vores bord er blevet stjålet. Vi har fået stjålet en hel masse stol. Og så har vi fået stjålet vores Ølbong Extreme. Men Oliver, hvad med din egen far? Hvor er han henne i billedet? Har du talt med ham om det her, du er ude i? Ja, men han er jo ikke så meget for det. Du er min søn, Oliver. Ja. Og nu af. Hvad er du, min kage? Du er min Roskilde-far. Jeg synes fandme, det er strengt, folk stjæler. Hvad fik jeg til at skrive? Jeg har været fan længe. Hej, undskyld. Jeg er altså morgenfuld. Jeg håber, det var et lille plaster på såret, og far ligesom har bragt lidt lindring til lejren. Altså, en enkelt og noget gammeldans, det kan jo redde det meste. Ja, hej, Krille. Hvad siger du til at spise en Dixie-burger med din far? Det kunne jeg faktisk ret godt. Jeg er ret sulten lige nu. Og ved du hvad, jeg tror faktisk også, jeg kan komme med en lille overraskelse til dig. Og jeg har taget en lille overraskelse med. Nej. Det er Johanna, min søde lille datter. Hvad fanden laver du? Roskilde er ikke beregnet til at være en familieaktivitet. Det er sådan LaLandia, bare med sprut. Ralle og hiphop er det indslaget. Jamen, jeg så det. Hvad synes du om det? Pile. Jeg er blevet ældre. Jeg er blevet gammel. Men jeg elsker mine børn. I alle sammen mine børn. Jeg elsker vores børn. De er alle sammen dine børn.